Hej, det vil jeg gerne snakke om det med at give slip eller om at campe. Jeg ved ikke, om du også har oplevet, at der er nogle ting, som kommer i dit liv af sig selv, og så nogle andre ting, som du skal kæmpe for. For cirka 20 år siden, der var jeg i psykoanalyse, fordi jeg synes, der var nogle mønstre i mit liv, nogle ting, der gentede sig, som jeg ikke var så glad for. Hvor jeg kunne se, at det var ikke det samme for alle andre. Jeg kunne heller ikke rigtig se, hvordan jeg skulle ændre noget ved dem. Jeg tænkte, det er måske bare livet. Men i terapiens forløb, så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed at give slip. Og det betyder, at man har et valg. Man kan vælge at kæmpe for noget, og man kan vælge at give slip og se, hvad der sker. Og jeg kunne blandt andet give slip på nogle fordomme og overbevisninger, jeg havde. Om de var psykosociale, eller fra min opdragelse, eller den kultur, eller den religion, eller det land, jeg var vokset i. Men der var nogle ting, som jeg ikke havde valgt og ment, eller at tro på. Noget så som med min familie er alle kvinder offer for mænd. Så blev jeg ved med at finde selvfølgelig nogle mænd, som ville tillade mig at spille min offerrolle. Det jeg ikke kan forstå, det er, at jeg kunne bare give slip på de der forhold, i stedet for at kæmpe for at blive i dem, når de ikke tilfredsede mig. En anden overbevisning, jeg havde og jeg har stadigvæk, fordi den har jeg selv fundet på, eller den er selv kommet til mig af min oplevelse, det er, at jeg har aldrig skulle søgt efter arbejde. Min overbevisning omkring det er, at lige så snart jeg gør det, der gør mig glad, det jeg har lyst til, det jeg elsker at gøre, så kommer det til mig. Og den overbevisning skal jeg selvfølgelig ikke slippe på. Det fungerer stadigvæk. Men ja, hvad betyder det i hverdagsliv at give slip på sådan nogle ting? Det betyder, at jeg anerkender, at jeg har et valg, at jeg har et ansvar, og alt det, der foregår i mit liv, det har jeg selv valgt. Det betyder, at jeg har et målestok i det, som er, at hvis jeg skal kæmpe for meget for at opnå noget, så er der nok et eller andet forkert ved det. Enten er det ikke det rigtigt for mig, ellers er det ikke det rigtige tidspunkt, ellers er det ikke det rigtige måde at gøre det på. Til gengæld er der nogle andre ting, hvor jeg kommer slet ikke. Det kommer bare, jeg møder de rigtige mennesker, jeg får det rigtige solpenge, eller jeg kommer de rigtige steder, og så sker det bare. En meget god eksempel, jeg har på det var, før jeg startede som selvstændig med mit Pilates-studio. Der havde jeg havde nok tænkt på det i nogle år, og folk har jo sagt til mig, du burde starte dit eget studio og sådan noget. Men jeg var overbevist om, at alle lokaler kostede minimum 20.000 om måneden, og ja, det var umuligt at finde et lokale, hvor jeg kunne starte noget. Jeg tror heller ikke, jeg var helt vildt klar over, hvad jeg skulle på det tidspunkt, hvad det var, jeg brændede for. Men efterhånden, som jeg brændede mere og mere for at undervise i Pilates, på et eller andet tidspunkt, så tænkte jeg, byt med alle de der lokaler, så startede jeg i min egen stue. Og i min egen stue kunne jeg have 4 yogamåtte. Og så startede jeg et hold. Jeg kan huske om tirsdagen dernede, og den bliver hurtigt fyldt op, når der kun var 4 pladser. Så det var jeg nødt til at starte et andet hold og så videre. En lille måned efter, jeg var startet i mit eget studie, det vil sige, at jeg har givet slip på den idé om en lokal på den størrelse, på den adresse og så videre. Så fandt jeg faktisk et perfekt lokal til mig på Vesterbro, hvor jeg også kunne bo faktisk, og det var en kæmpe stor fordel, fordi min søn var kun 10 år gammel dengang, så det var rart, at jeg kunne arbejde hjem. Men det er bare for at sige, da jeg gik slip på en bestemt idé, hvordan det skulle se ud, så kom der noget andet til mig, og det studie på Vesterbro og kørte i 3 år, så flyttede jeg til Valby, så det blev til sidst alligevel den drøm, jeg havde om, hvordan min lokale skulle se ud. Så nu er det altid sådan, at jeg mærker efter, om jeg skal, når jeg ønsker mig noget, om jeg skal kæmpe for det, eller om det er noget, der kommer af sig selv.
Det man især giver slip på, når man starter at give slip, det er, at man giver slip på egoet. Og dit ego er det der lille selvcentrerede stemme, som bliver ved med at sige til dig, at du skal have styr på det hele, det skal være som du forventer det, ellers skal du ikke være lykkelig. Og det er altså en helt forkert besked, selvfølgelig vi får vores ego, fordi det er lige så snart vi kan give slip, at der åbner sig en verden af muligheder og løsninger, som vi overhovedet ikke at tænke på, da vi forventede, at ting skulle ske på en bestemt måde. Så når du giver slip og ikke prøver at have styr på ting, så bliver du også i fred med din verden og verden generelt. Og det er et meget mere lykkeligt sted at være. Det er også sådan, at loven om tiltrækning fungerer. Du starter med at ønske dig noget eller drømme om det, og så sætter du i gang alle de handlinger, der skal til, mener du i hvert fald for at opfylde de ønsker der. Men vær opmærksom på, at hvis du kæmper for meget, så er det nok fordi, der er et eller andet, som ikke passer lige her og nu i hvert fald. Man kan altid prøve at trække sig lidt tilbage fra en projekt og se, hvad der foregår, og lade universet blande sig i det, og komme med måske nogle løsninger og muligheder i hvert fald, som du ikke havde tænkt på. Så valget er dit. Du kan vælge at kæmpe, og du kan vælge at give slip og go with the flow.